I dag der skal det handle om keyboards. Her er 4 forskellige 60% keyboards, og vi skal snakke om alle sammen for at finde ud af, hvad for net er det bedste. Velkommen til den ultimative guide af 60% keyboards. Inden vi går i rigtig gang, så vil jeg fortælle lidt om, hvad det er for nogle keyboards, jeg har taget med. Jeg har taget et Dogi One 2 Mini, jeg har taget et NOS C250, det lyder lidt ligesom Nosse, det er egentlig lidt mærkeligt navn til et keyboard. Så har jeg taget et Anipro 2 og et Razer håndsmands med. Så lad os bare komme i gang med at teste dem og finde ud af, hvad for net der er det bedste. Og lad os da bare starte med Dogi, mand. Så nogle af featuresne ved et Dogi One 2 Mini, det er blandt andet, at det kommer med et aftageligt USB-C-kabel. Det vil sige, at du kan tage keyboardet ud eller fra med det, og det er ikke låst fast med en irriterende ledning. En anden ting er alt den RGB-lys, der er i. Det vil sige, at du kan både ændre RGB-lyset ved at taste på FN-knappen, så der er shortcuts for alt, hvilket jeg synes er enormt fedt. Så kan jeg rigtig godt lide lyden. Jeg synes, lyden er enormt crispy, og det gør det lidt ekstra fedt. Det eneste, jeg synes, der er lidt irriterende ved det, det er, hvis man sådan... Det er sådan lidt plastikagtigt. Fordi Dogi One 2 Mini kommer i sådan en plastikcase, som er sådan enormt billigt lavet, synes jeg. Hvilket jeg synes er lidt ærgerligt, når man tager betragtning af, at det her keyboard koster altså 1000 kroner for et almindeligt Dogi One 2 Mini, og 1200 mener der for det Mecha Mini'en. Som så til gengæld også er bedre i ren build. Mecha Mini'en er en lille smule bedre og en lille smule mere rustik, hvor den her, det er sådan ren plastik ting, hvilket jeg synes er lidt ærgerligt. Men til gengæld super fedt keyboard. Nice med... Det er dejligt bløde switches, der sidder i de røde switches, der sidder i det her keyboard. Enormt blødt. Giver en lille smule modstand, når man trykker på dem, hvilket gør det mere behageligt at trykke på for mig i hvert fald. Der skulle ikke så meget mere at sige lige der. Så skal vi lige kigge på, hvordan featuresne rent faktisk ser ud. Så kan jeg lige vise, hvordan de virker. Så lad os gøre det nu. Så en af de features, der er blandt andet ved det her keyboard, det er, at du kan ændre RGB-lyset. Der er ikke nogen software til, hvilket er lidt irriterende. Fordi at langt de fleste keyboards er der software med til, hvor at du selv kan gå ind og justere dine forskellige farver, du vil have på keyboardet. Det er der ikke på et Dogi One 2 Mini. Så måden du ændrer farverne på er ved at trykke FN, Alt, GR og T samtidig, så ændrer den til noget andet lys. Og der er 10 forskellige modes på, som du kan gå igennem. Ja. Og der er sådan nogle alle mulige forskellige slags modes. Der er sådan nogle reactive modes, og hvad der ellers er andet sjovt ballade, du har lyst til. Det bestemmer du sådan set selv. Min personlige egen favorit, det er sådan set bare den der helt almindelige rainbow. Farven er rigtig fine, det kommer godt igennem keyboardet. Du kan se dem meget klart og tydeligt, hvad det er for nogle farver, der er. Hvilket jeg synes er enormt fedt. En anden ting, der også er ved Dogi One 2 Mini, det er, hvis man vender det om, så har det sådan nogle mounts. Vi har ret den her bandit her. De falder af med tiden, vil jeg lige sige de her til gengæld. Jeg har haft det her keyboard ret længe, og de falder af med tiden. Der er sådan nogle mounts på, som gør, at du kan justere højden på keyboardet, hvis du godt kan lide, at det står op. Der er 2 forskellige højder. Jeg kan personligt bryde mig ikke om at have det på, men du kan vælge selvfølgelig, hvis du vil have dem på forskellige højder. Og en anden ting, jeg også synes, der er ret irriterende, jeg ved ikke, man sådan kan ane det, men du kan se sådan, at farverne, ligesom skinner igennem, under keyboardet. Hvilket jeg synes er lidt plastikagtigt. Men altså, skide godt keyboard ellers. Der er egentlig ikke så meget mere at sige om Dogi. Konklusionen er, at Dogi er et rigtig godt keyboard. En lille smule billigt lavet, efter min mening. Og her er der en lydtest af Dogi One 2 Mini. Razer! Go Razer! Go Razer! Razer Huntsman's Mini! Yeah, yeah, yeah! Nu skal vi snakke om Razer Huntsman's Mini. Nu skal vi snakke om Razer Huntsman's Mini. Og en af de ting, der er med Razer Huntsman's Mini, det er, at det kommer i et ret lækkert design faktisk. Det er enormt let, hvilket undrer mig lidt, fordi det ligner lidt, at det egentlig er et tungt keyboard, men det er faktisk et rigtig, rigtig let keyboard. Det vejer næsten ingenting. Så kommer det i meget sådan rustik design, hvilket jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide, at det har lidt... Sådan, det er ikke så plastikagtigt, som Dogi One 2 Mini for eksempel er. Og det synes jeg er ret fedt. Så lad os bare dykke lidt dybere ind i Razer Huntsman's Mini. Så på Razer Huntsman's Mini er der nogle forskellige features selvfølgelig også. Du kan ændre på lyset, ligesom du kan på den anden. Men til Razer er der en ret så god software. Den er en lille smule forvirrende, og hvis I gerne vil have, at jeg laver en video omkring software på de forskellige keyboards, så må I lige skrive det ned i kommentaren. Men som udgangspunkt, så er det her et rigtig sindssygt lækkert keyboard. En af de ting, der blandt andet også er på det er, at det har de her ligesom på Dogi'et, at du kan ændre på højden, som du har lyst til. Så har det, dens USB-C-kabel sidder
faktisk langt inde i her, hvilket gør, at det ikke går i stykker. Lidt ligesom på Docky keyboardet, der har det lidt nemmere ved at gå i stykker, fordi kablet sidder udad. Det vil sige, at selve stikket går ind, og så sidder det sådan helt derude. Det er et flex-kabel, hvilket er et ret lækkert kabel, og det er 2 meter langt, så der er masser af plads og længde at lege med. Så et fedt keyboard. Alt i alt, så har det de her optiske switches, som jeg snakkede om før lidt, som er Razers egen switch, og som gør, at det er en enormt hurtigt keyboard. Et af de hurtigste keyboards i verden lige nu. Man kan nok sammenligne det lidt med Apex Pro TKL, hvis man skulle sammenligne det med et keyboard. Så sindssygt fedt, fede features. Så lad os få lavet en soundtest på det her keyboard nu. En af de ting, jeg synes, der er ret ærgerligt ved Razer Huntsman Mini, det er, at jeg synes faktisk, at lyden er lidt vag. Og selvom at det er et keyboard, der er sindssygt lækkert, så synes jeg bare, at lyden har en betydning. Jeg synes, at når man blandt andet cranker i Fortnite, så føler jeg, at lyden er ret vigtig, når jeg sidder og spiller. Men alt ud over lyd spiller max. Altså, det er et sindssygt fedt keyboard, og det er enormt hurtigt. Nu har jeg testet det de sidste 6-7 timer, og jeg synes, det er vanvittigt fedt keyboard. Enormt hurtigt, og du kan selv indstille det og alle de ting inde i softwaren, hvilket er enormt fedt, så du kan få alle de farver, som du overhovedet vil have. Så alt i alt et vanvittigt keyboard, og jeg synes faktisk, at det er en lille smule bedre end mit Docky One 2 Mini. Når vi taler om priser. Prisen på et Razer Huntsman Mini er lige pt. 999 i Elgiganten, og er faktisk en rigtig fin pris på et rigtig fedt keyboard. Alt i alt et relativt dyrt keyboard, men rigtig fedt keyboard også på samme tid. Så god pris for god kvalitet. Så er det sgu tid til at snakke om en NOS i keyboardet, fordi det hedder NOS C250, og det er faktisk et ret fedt keyboard til meget billige penge. Lad os gøre det. Et keyboard til 399 lyder måske lidt for godt til at være sandt, men det er faktisk et rigtig godt keyboard til prisen. Så lad os få kigget på det, og lad os se på pros and cons, og lave en lydtest og alt det andet. Så. Som I nok kan se, så har jeg valgt at spice det lidt op med nogle Docky-knapper. Grunden til, at jeg har valgt at putte Docky-knapper på, det er fordi, at standardknapperne er sådan noget plastik, der bliver ret hurtigt fedtet. Men I kan få den i fokus. Ja. Det er sådan nogle plastikknapper, der bliver enormt hurtigt fedtet, som gør, at det bliver en ret dårlig oplevelse at spille på det på sigt. Så derfor har jeg valgt at putte nogle Docky keycaps på. Du kan selvfølgelig også gå ud og købe nogle andre så længe det er det der double rubbed PCB plast, mener jeg, det hedder, som gør, at de ikke bliver fedtet og ulækre og er konstant godt grip når du trykker på det keyboard. Så gå ud og gør det. Det er i hvert fald det, jeg har valgt at gøre, så derfor er det blevet spicet op med nogle Docky-knapper. Det ændrer ikke på, hvad keyboardet er for lidt, og det ændrer ikke på knappernes lyd og så videre. NOS C250 har Mechanical Red switches, som I kan se her, og hvis man vender keyboardet om, så har det ikke den feature, ligesom både Docky One 2 Mini havde, og som Razer Huntsman Mini har med, at man kan løfte keyboardet. Det er altså en størrelse, eller hvad man kan sige, du kan ikke løfte keyboardet overhovedet, så det vil altid være på den samme højde. En af de ting, der er rigtig irriterende ved det, det er, at kablet her sidder fast. Til gengæld har de løst det problem ved at lave en rande til kablet, sådan, så hvis du sidder med 90-degree keyboard, eller du sidder med keyboardet, hvor du synes, det er irriterende, at kablet løber den vej, så kan du faktisk sætte det ned og sætte det fast i den rande, der ligesom er. Og på den måde kan du ligesom undgå, at det er super irriterende. Belysningen i keyboardet er ikke sådan sindssygt skarp, der er lys i, men det er ikke fordi, det er sådan mega gennemtrængende. Og alt i alt er det egentlig et rigtig fint keyboard til en meget billig penge. Så hvis du har det er et budget keyboard, som måler sig helt klart med Docky One 2 Mini, er en lille smule larmende, en lille smule klikky, lidt for klikky, hvis du spørger mig, men er sindssygt fedt keyboard til kun 399 kroner. Og det er helt klart det værd at købe, hvis man gerne vil have et 60% keyboard, men ikke gider at betale 1000 kroner for det. Så ja, det sammenligner sig rigtig godt med Docky One 2 Mini eller Ane Pro'et, som jeg også kommer til at kigge på. Og her kommer der en soundtest af NOS C250 keyboardet. En ting, der er værd at nævne med hensyn til NOS C250, er, at designet på det faktisk er en lille smule federe end de andre keyboards. Og når jeg siger designet, så er det selve casen, jeg mener. Casen er enormt stærk og hård plast, hvilket gør, at det er enormt lækkert at røre ved. Det larmer heller ikke, når man ryster det, og det er ikke særlig plastic feeling. Altså det giver faktisk en følelse af, at det er kvalitetskeyboard. Hvor man i modsætning til for eksempel, hvis man tager Razer Huntsman Mini, har en enormt irriterende lyd. Og det lyder sådan lidt plastikagtigt, når man rører ved det. Og det samme med Docky One 2 Mini har også den her plastikagtige følelse, og føles faktisk billigere end vores C250 fra NOS til kun 400 kroner. Så betegner prisen, klart dagens vinder af design. Så er det sgu tid til at snakke om Ane Pro 2. I ved,
Det bliver pisse fedt. Jeg har faktisk lige fundet ud af, at det er gået i stykker. Så det er ikke så lækkert. Nu skal vi snakke om Anne Pro 2. Anne Pro 2 er et rigtig lækkert keyboard. Problemet er bare med mit, det er gået i stykker. Så vi kan ikke rigtig snakke, eller jeg kan ikke rigtig sådan vise jer så meget i forhold til belysning, men jeg kan i hvert fald fortælle jer en hel masse om, hvad det er for en slags keyboard, og hvad for nogle fede features, der er ved det. En af de helt klare store features, det er, at det er wireless. Det vil sige, at du kan faktisk game på det, uden at have et wire i. Der er 60%, mener det er 60 timers batteritid i keyboardet, så du kan faktisk slå det fra og sidde og game på det wireless. Om det nødvendigvis er det rigtige at gøre i forhold til responstid og sådan nogle ting, det ved jeg ikke rigtigt, og jeg har aldrig rigtig spillet med det wireless, jeg har kun spillet med det på wired. Og der er selvfølgelig aftagelig USB-C-kabel i. Dem, der gør, at man kan løfte keyboardet, de er der ikke. Der er ikke nogen mounts på, så man kan ikke løfte keyboardet højere, end hvad det er. Det er lidt ærgerligt. Der er til gengæld en sindssygt fed software til det her keyboard, som er, som gør, at du kan customize al den belysning, du overhovedet vil, og det er ret fedt i forhold til, at det er et keyboard til kun små 500 kroner. Men du skal bestille det fra USA, så det er enormt svært at få fat i, men det er prisen, cirka 500 kroner. Ret fedt keyboard. Det her keyboard kommer med brown switches. I det her tilfælde har jeg puttet brown switches i. Man kan selvfølgelig få med en masse andre forskellige switches, og det har en lille smule, jeg kan godt lide lyden. Jeg synes lyden er en lille smule sådan clean faktisk, vil jeg kalde den. Den er ikke særlig, den er ikke irriterende. Den der irriterende lyd, der kommer fra for eksempel et Razer Huntsman, det har sådan en skrattelyd, hvis man skal kalde det, når man klikker på det, som jeg synes er ret irriterende faktisk. Hvor at Anne Pro'et, Doggy'et og det andet billige NOS C250 har en væsentlig federe lyd i forhold til, at det er mere clicky og mere crisp i lyden. Og det samme gælder altså for Anne Pro. Og her er der en soundtest af Anne Pro 2. En af de andre ting, der er værd at nævne i forhold til Anne Pro 2, det er designet. Designet er faktisk enormt fedt og enormt ikke særlig plastikagtigt i forhold til prisen. Så vinder de billige keyboards i dag på design, helt klart. Igen, ikke særlig plastik og larmer ikke, når du ryster det. Det har faktisk en enormt fed design i forhold til pris. Slår både Doggy og Razer Huntsman med, hvis du spørger mig. Eftersom vi fandt ud af, at keyboardet er gået i stykker, så tænkte jeg, at det kunne være ret sjovt bare at kaste lidt med. Nice. Så hvem er vinderen? Hvem kan vi konkludere som værende det bedste keyboard af 60% keyboard? I hvert fald de 4, vi har valgt. Helt klart, på min første plads er det bedste 60% keyboard, du kan få på markedet i PT, er et Razer Huntsman Mini. Og grunden til at jeg vælger det er, at det er simpelthen de her switches, der gør, at det er enormt hurtigt, og det bliver enormt lækkert, og derfor har jeg valgt Razer Huntsman Mini som klart det bedste keyboard. På en anden plads kommer altså Doggy One 2 Mini. Og grunden til, at Doggy One 2 Mini kommer på en anden plads, det er blandt andet på grund af lyd, og jeg synes, responstiden er en lille smule bedre, end det er på de billige keyboards. Det er bare, hvad jeg føler. Det er slet ikke sikkert, det er korrekt. Men jeg føler altså, at Doggy One 2 Mini er bedre end NOS C250. Jeg følte også, at det var bedre end mit andet Pro, da jeg brugte det og skiftede til Doggy. På en tredje plads. Af gode grunde, så kan det jo ikke være Anne Pro, fordi det ikke virker. Og bortset fra det, så synes jeg faktisk også, at NOS' keyboard er en lille smule federe end Anne Pro'en. Blandt andet på grund af det med, at man kan trække ledningen ind i her. Selvom at det er ikke er et detachable kabel, så synes jeg stadig det er federe, fordi du kan putte ledningen ind. Jeg synes, at lyden er bedre. Den er mere clicky, høj. Så hvis man godt kan lide høje, clicky sounds, så er det altså et federe keyboard. Og kunne du rigtig godt tænke dig at se flere af de her videoer, så husk at smide et like og et subscribe, og eventuelt en kommentar om, hvor du fortæller, hvad det er for nogle videoer, du godt kunne tænke dig at se, jeg laver. Og så må du have det pis godt, og hvis du er i tvivl om noget, så send en mail eller noget andet. Smid en kommentar. Tak fordi I gad at kigge med. Det var en fornøjelse, og jeg håber, I har en dejlig dag. Vi ses! Så knappen faldt lige af. Ja, det er ikke så godt.